Om morgenen der er der tit ofte så meget stress på hjemme hos os. Min mand vil gerne på badeværelset. Ja, hjemme hos os laver vi alle sammen stemmetræning. Den ene tvilling varmer op til sit talkshow. Den anden tvilling sidder i klemme i tørretumbleren. Og jeg selv leger med skovnisser. Vi er alle sammen sultne, de skal have noget i fart, men når de er ude af døren, så har jeg faktisk ikke fået noget selv. Men så er det godt, der er noget, der hedder Harmony Smoothie. Ja, Harmony har udviklet en ny drikkejoghurt for den store del af den danske befolkning, der ikke kan sige danske til muligt. Vi kalder den for Smoothie. Og hver gang du køber en drikkejoghurt, så går der en krone til WHO, eller som det hedder på engelsk, World Health